Teaching. Skal du bade? Fik kys på munden der. Hej, Lee. Jeg sagde, du skulle prøve at putte billetten ind. Prøv, jeg bliver sur på dig nu. Du har sovet hele dagen. Jeg har været op og handle. Jeg har været op og spist morgenmad. Men det kunne man se i starten af klippet, eller? Ja. One eternity later. Så måske skal der på min dyne. Hvad vil du? Tænk mig. Du bliver brudt. Åh, shit. Åh, Sofus, for satan. Er du forkyldet? Gider ikke op. Du er grim. Du er grim. Nej, sorry, jeg ved det ikke. Jussi! Jussi! Ikke noget. Er du Susi? Jeg er Susi. Okay, Zee. Så laver jeg morgenmad eller også i. Ej, okay. Så lige sætter fed musik ind der, ikke? Yes! Velkommen til Oscars køkken. I dag der skal vi lave æg. Det er ikke særlig svært, så det skal jeg bare lige vise jer, hvordan man gør. Lad os komme i gang. Først skal vi bruge en kop. Eller bare, man kan også bruge en. Man bruger alt, hvad der kan være æg i. Altså, stort set så. Det behøver ikke være en kop, og den behøver ikke være orange, men altså, nu har vi lige en orange kop, ikke? Det vi så skal bruge, det er æg. Are you stupid or something? Hvis man bare holder sig til at putte æggene i koppen, så får man også noget at spise, kan man sige. Det her, det kan vi nu have det her. Oj, jeg vadede den sgu. Åh, oh, man kan jo slet ikke se mig. Åh. Oh. Så har vi alle med nu. Så rykker vi lige stativet her længere tilbage. Jus har mange stativer. I skulle bare vide, hvad den står på lige nu. Det er en kakao. And here we see a beautiful young lady making a piece of art in her face. Ej. Du bliver så smuk. Du har maling i hovedet. Du skal ikke male. Lad mig prøve. Jeg maler. Hvor skal jeg have farve hende? Oh, jeg troede, det havde været den gode. Det er du ikke. De er lyserøde på. Josefine, jeg har nogle lyserøde prinsessesko, som hun aldrig har vist. Du har nogle lyserøde prinsessesko. Nej, jeg ikke. Jo, du har bare lige vist dem. Dine lyserøde sko. Skal vi ud og bade? Vi skal have badetøj med. Altså, også skal vi gerne ud og bade. Vi skal ud og bade i dag. I havnebad. Hej. Det var lige før, du fik kys på munden der. Hej, hej, så. Hej. Hej. Velkommen til. Har du husket? Har vi alt? Har vi Ole med? Ja. Ole, er hun her? Totalt stress til sidst. Jeg tror, jeg gør alt på 5 minutter. 5 minutter? Det må være rekord. Nå, nu skal ud og køre. Så er vi sendt afsted mod verdens ende. Er Ole med? Ja. Smoking cause I I've been thinking want you to be happy. I want you to be happy. You see what we become. In the cool light of day we're flaming the wind. Stand only for me. I'm the image of you being with someone else. Cause it's teaching me to be. Yeah, that's it. Now we're busy. Nu skal I
lige finde parkeringsplads, og det... Hvilket er sværere at finde, end at finde et blandt selv, det stykke blandt selv slik, man gerne vil have i sin blandt selv slik pose. Det forstod vi også meget ikke. Just har været super god til at finde et sted at parkere. Er det ikke bare her, man stikker den ind, eller hvor fanden er det, stikker den ind? Vi er i hvert fald inde. Exit. Nej, vi skal sgu da ikke ud, vi er lige kommet ind. Og vi kan ikke finde nogen pladser, så det er jo super. Nu holder der en Tesla foran os. Spærre. I kan se det røde lys. Det betyder en bremser. Der holder virkelig mange biler foran os. Det er faktisk dårligt lige nu. Det er faktisk rigtig dårligt. Ej, slap nu af. Ej, der er så langt kø, baby. Fordi jeg elsker at køre bil med Oscar, når der er på, ellers så lidt... fatter han ikke en skid. Hvad er det? En tysk bil? Kør nu, der er 500 biler bagved. Nu har vi kørt rundt i en halv time. Tror du, han kører ud, ham der? Han ligner med en spøgelse. Det nøjer han. Nej, nu kan jeg ikke se, hvor hurtigt jeg kører. Hvad laver ham derop? Hejsi! Hejsta! Du må fandme ikke sige sådan noget, mand. Jeg får dig mega nøje på. Det går ikke så godt. Nå, hvad sker der? Der står vi ikke indkørt. Prøv at putte billetten ind. Jamen, jeg kan ikke bare putte billetten ind. Der var ikke nogen pladser, så vi skal finde en ny parkeringsplads i hus. Og nu ved vi, hvordan vi kommer ud. Vi fatter ikke en skid. Nu ringer Oscar til hinanden. Vi har ikke engang noget at parkere eller noget. Hvad siger du? Vi har bare trykket og fået en billet, og så er vi kørt op for at finde en plads, men så er vi kørt ud igen. Nå, så bare billetten ind. Men de ser os. Nå, du gør jo. Tak for det. Hvorfor gjorde du ikke det? Jeg sagde, du skulle prøve at putte billetten ind. Skal du ikke tage fucking billetten også? Du skal jo tage billetten. Hvad er du også gør i? Jeg sagde, du skulle putte billetten ind. Jamen for... Hvorfor gør du så ikke det? Fordi jeg er bange. Skal vi finde et andet sted? Nej, vi skal bare køre ind samme sted. Mener du det? Kører vi ind samme sted igen? Ja, vi kører bare ind samme sted. Lad være. Det gør vi ikke. Jo. Ikke igen. Jeg forstår. Hvor er vi henne lige nu? Hvor kommer vi ud henne? Yes! Yes, der er en, der kører. Der er en, der kører ud. Så kører vi ind. Ej, hvor er, det er vi gode. Hvor er vi gode. Hvad? Har vi overhovedet sagt, at vi er i Aarhus? Næ. Vi er i Nordkorea. At vi skulle køre vores lille sted. Vi skulle køre Ola til dans, og så var vi bare mega søde og gjorde det, og nu skal vi... Hvor er mit kort henne? Stop. Nu er vi kort henne. Lad være. Ja. Ej, så køber vi bare ingen der. Jeg skulle have noget luft nu. Synes du, det er sjovt? Om det er sjovt, det er lidt nøjere, man kan bare sidde ned. Vi er gået ind i H&M, og vi har fundet på en challenge. Vi har fundet på en challenge, og det er, at vi skal finde et outfit. Ej, vi gjorde det sådan her samtidig. Ja. Vi skal finde et sæt tøj til hinanden, og så skal vi prøve det. Jeg må ikke se, hvad Josef vælger, og hun må ikke se, hvad jeg vælger. Og så vender vi tilbage, når vi finder noget tøj. Og skal vi prøve det hele, det bliver sjovt. Ja. God high five. Vi hopper, og så gør vi det. Ej, det skulle da ikke sådan. Nå, hvorfor ikke? Sådan her. Nu er fladen på, ja. Klar. Go. Okay, så en lille opdatering her. Vi har fundet noget pelsjakke til Jus. Det er sådan en lang en, så det bliver jeg spændt på at se, hvad hun synes om den. Og så har vi fundet nogle casual sorte bukser med sådan nogle hvide striber. Yes. Den tabte jeg lige. Så har vi fundet den her New York City trøje. Har fundet det her tøj. Det bliver spændende at se. Jeg ved ikke, hvor hun er. Jus har glemt sin telefon, så vi ved ikke, hvornår vi skal mødes. Vi har bare aftalt, vi mødes her. Så jeg ved ikke, hvornår hun er færdig, eller hvor langt hun er. Jeg er i hvert fald færdig. Der kommer hun jo. Jeg har stået her i 3 kvarter. Hvad? Ej, jeg har lige vist det tøj. Du må ikke se det nu. Det tøj, jeg har valgt. Jeg kom til at vælge 2 sæt. Har du valgt 2 sæt? Ja, jeg kunne ikke lade være. Jeg havde stress, og det var så meget fedt. Jeg har kun valgt 3 ting. 3 ting? Jeg har kun valgt 3 ting. Men er du klar til at prøve dem? Er det guldtug? Nu venter vi. Vi har alt det her med. Jeg har så meget, så jeg har så meget. Både ting, vi ved allerede, at jeg har betalt forkert størrelse bukser. Problemet med at flytte dem ud. Ja. Skal jeg prøve dem alligevel? Ja, jeg prøver dem. Ej, jeg skulle have taget et par trusser her. Ej, det skulle ikke en skid. Det er egentlig en grim hætte, det her. Nej, ikke følte den så meget. Fuck, det er vildt, det der. Hva? Det er simpelthen ikke kommet. Første sæt hoodie her. Det er sådan en lille missekat, der er på ærmen. Det er ret nice. Så er der sådan noget skrift her på. Hej. Bobbeljakke på. De her bukser med røde striber nedad. Så det her, det er sættet. Kan man se striberne? Jeg kan jo ikke lige hoodie åben og så gå ud. Der står nogen derude. Gå nu ud. Så fordi jeg går ind igen. Du ser alle pinerne ud. Anden sæt. Det er det her. Det er sådan en rigtig tracksuit. Er det ikke nice, venner? Jo. Jo. Okay, så har vi fundet Justus sæt New York City trøje på, og så de her mega nice bukser. Hvad synes du? Bukserne sidder super grimt på mig. Synes du, de sidder super grimt? Får du store lår i dem? Ja. Like videoen, hvis I synes, hun ser smuk ud.
Der er simpelthen en ekstra lille ting her, Jus. Der er en kæmpe motherfucking jakke. Ja, den skal du også prøve. Det er da sådan en dyne. Ja. Hold da. Hold da helt kæft. Den er stor. Næsten lige for voldsom, ikke? Jo. Du bader næsten i det. Er du ved at drukne? Ja. Prøv at gå ud og gå ind. Nej, det gør jeg. Nu gør du det. Gør det. Der står lige ude. Nu gør du det. Der står lige. Så det har været okay den her gang. Var det godt, mand. Vores tøjbattle er simpelthen slut, men I kan stemme ned i kommentarfeltet, hvem I synes, der vandt, Oscar eller Jus. I er med i vloggen. Hej. Vi skal op. Vi skal op nu, åbenbart. Hvorfor gør du så? Jeg kunne ikke se noget, jo. Fordi jeg kiggede efter kameraet, og så gik den op. Hej. Hej. Hvor skal vi hen? Ej, hvor er du ulig. Jeg troede, du ville gribe det. Nej. Hvor skal vi overhovedet op? Vi skal lige tænke, hvad gjorde vi? Der var en elevator. Du kan lige lave sådan en kig, hvor du lige kan se den. Og så har du noget med. Nej, jeg har det. Har jeg. Okay, nice, man. Du har. Hej, lille mus. Hej, hej. Hej, hjemme. Så er vi hjemme. Woo! Vi klarer det, mand. Det er så hårdt, det her der. Yes, man! Der er sådan en stor pakke her, vi har fået, eller Jus har fået. Ja, fra Junkyard. Og hvad laver du? Hvor I er så heldige derude, at I kan få en rabatkode. Rabatkoden er Josefine15. Og det gælder simpelthen ikke nedsatte varer. Så det er super fedt, og hvad har I gang i? Og så Black Friday også lige om hjørnet. End så længe på Junkyards Facebook-side, der kan gå ind og deltage. Det var fra den 23. november til den 25. november. Hey! Så du, der er en masse gode tilbud hver eneste time. Billige priser! Så hvad har du gang i? Og det er den her gule fleece-trøje her. Super lækker. Jeg har simpelthen lige stylet med det her gule bælte. Du er en rigtig lille solstråle her i november måned, hvor at vejret er gråt og kedeligt. Jeg vil vise en ting. Lækre. Bukser. Det skulle jeg sige. Nå, men så siger jeg ikke. Det er de her super nice bukser her, der er lidt lækkert hernede af siden. Vi kan se lidt nice ud, når man kommer rundt på gaden, så drengene rigtig kan kigge efter dig. Og til den der er der selvfølgelig også. Ja, det er ligesom lidt passer sammen her. Yeah, baby. Godt. Nogle fede sko. Yeah. Super lækre. De det er fine sko, det her. Fine. Og jeg er vild med dem. Så har jeg også fået nogle Nike bukser her. Og det er nice, fordi de har sådan en kant her. Så kan man lige tage den ned eller noget. Så har jeg også fået sådan nogle Stussy underbukser. De ser således ud her. Man kunne næsten kalde det trusser. Den næste ting, vi hiver op, er den lille magiske kasse, vi har fået her. Det er en... Jakke. Skorstrej, bluse. Man kan bruge den til det hver, man har lyst til. Så står der simpelthen... Sweet... Det er vældig frøn. Jeg har fået endnu en jakke, og den er fra det her mærke, der hedder... Alessa eller sådan noget. Bam! Kan I fornemme det? Skal tage den på? Mega lækker. Så har du sådan en her hue. Super lækker hue, hvis det begynder at blæse. Hvis det begynder at blæse, ja. Man har lyst til at dække sit hoved. Den sidste ting, vi har i æsken her, det er de her super lækre Ose Fila sko. Super nice design. Og Jusen elsker Fila sko, så det vil klæde hende rigtig godt. Så ja, det var sgu egentlig alle de ting, jeg har fået fra Junkyard.
Og jeg synes selv, at det har været nogle mega fede ting, jeg har fået. Så jeg synes helt sikkert, at I skal tjekke Jamyards hjemmeside ud. De har nogle mega nice ting. Det er vi lavet for den her video. Husk at tjekke Josefinas Instagram ud, der kommer masser af fede billeder op med alle de her fede sæt. Og min Instagram ud. Og Olivias Instagram, og min Instagram. Eller hvad? Du kan godt se, at jeg sjovede sig selv. Min står øverst lige her. Min er øverst. Min er øverst.